Hej, velkommen til den her video. I dag vil jeg sige 5 ting, I nok overhovedet ikke skal sige til Barack Obama. Eller 5 ting. Ikke også? Nummer 1. Er det bare mig? Eller har du lige skidt? Eller dufter du bare dårligt? Nummer 2. Må jeg please få din autograf? Please. Nummer 3. Får du der ikke bare en ny frisure? Kom nu. Nummer 5, tror jeg det var, og det er den sidste. Hvordan er det ikke at være præsident mere? Det må da være fedt, for så skal du ikke en skide. Nå, det var så de 5 ting, tror jeg vist. Husk at like videoen og subscribe til min kanal. Og jeg skal nok lave nogle flere af de her 10 ting, /5 ting. Farvel.